kommen Nymphen. Den 10. december, og det er vores 19. dag sammen. Godmorgen. Jeg håber, I har sovet fantastisk. Jeg har sovet virkelig, virkelig dejligt. Og i går aftes den 31 minutters version, som jeg delte med jer, den tjente virkelig mit højere selv. Jeg følte, at jeg kunne sove endnu dybere, end jeg plejer. Så jeg var klar. Jeg har flyttet lidt rundt hernede. Der var et gang i den store oprydning i går for mig. Så jeg sidder faktisk lige ved mit juletræ, det er lige bag dig. Lad os gå i gang. Lad os tage hul på dagen. Så kom siddende med rank rygsøjle. Og luk dine øjne. Vi går bevidst ind af den vej, som hedder pause, stop. Så tager vi et øjeblik og mærker efter. Både i kroppen, mentalt og hjerterummet. Og så sætter vi en intention. For mig den 10. december særlig. Det var den dag, min far han tog sit sidste åndedræt i sin krop for 15 år siden, at den unge alder er 52. Så dagen, han har været så på banen de sidste dage faktisk. Derudover er det som alle nye dage, fuld af nye muligheder. Så jeg sætter min intention. Jeg mærker den glæde og den sprødlende energi. Den giver mig. Den klarhed og det varme hjerterum og jeg er. Og hvordan forbindelsen til Yogi Bhajan og lærerne er gået vejen for mig. Strømmer til dem, der har brug for at høre det og mærke det på min rejse i dag. Kom hen, lad hænderne komme ind over dag. Håndfladerne kysser lidt til hinanden. En af hans er begyndt. Namo Guru Dev. Om Namo Guru Deva.
så stille slip ud. Og lad hænderne komme ned og hvile. Klar til at begynde morgens meditation. Og min intention for os alle er, at mantraerne i denne her vibration, de går ind og åbner alle energikanaler. Så er der noget stress? Er der noget ubalance? Er der noget vibration, som ikke tjener vores højere selv, at vi lige skyller det igennem? Thank you.
lift my knee. Få os lovely flow i dig. Udånd. Indånd. Ah, pres. Udånd. Og vil du have ryggen ud af den? Og far igennem. Og sidder der blik. Og find det sted i dig, som, hvor du stadig kan høre mantraet og mærker pulsen af satanama. Og lige lind dig ind i det i dig blik. Så vi er næsten halvvejs. I morgen er vores 20. dag. Og lige meget om du lige har stået på, er hoppet fra nogle gange, er det aldrig for sent at starte. Det smager. Ja, så slå de der tanker om, at så er det nok ikke godt nok. Eller så kan du også bare lade være, hvis ikke du er kommet i gang. Kill your darlings. Ud med dem. Men lad os forsejle vores praksis. Og den er dag faktisk. Vores intention for dagen. Hvad end, hvordan din dag den ser ud for dig. Om du har nogle planer, om du ikke har nogle planer. Så lad os forsejle den. Med tre lange sandar. Skulle du være i tvivl, så har jeg det også på t-shirten. Det gør bare noget at have en sådan om t-shirt på. Det er bare totalt nørdet. Kun at lide jo en. En anden til at begynde. Så. Smukke pande ned mod dit hjerte. Bøj dig for dig selv. Fordi du er helt, helt fantastisk. Og bøj dig i kroppen, hvad står der? De ligger her i kortene. Hvor dejligt. Og i forhold til sådan, det kunne jeg opmærke, at det skal lige, der er sat 8 gange længere end navn. En af mine lærere, Shift Sharon, Singleton, er meget i forhold til, hvordan man afslutter og forsejler sin praksis. Så siger man, sat i lige med Lene, Na, som vi ved, satana. Na betyder død, død og noget. Så vil man få en sådan en lang afslutning. Rigtig lang afslutning på noget. Sådan ikke lang død måske. Selv tak. Ja. Nå, så derfor siger vi, satana. Nå. Kortet i dag, det er intet mindre end den ældste. Den ældste, som har besøgt os før, faktisk, bevæger dig ud over dine forfædres mønstre. Altså dag 19,
Dan ligger jeg godt og sådan. Og dejlig dag til alle. Dejlig dag til alle. Ja, lige præcis. Så have en fantastisk dag. Jeg glæder mig til at se dig igen i morgen.